God's judgment on his beloved hope. He gives me his head. He had even the house made the most assured.
Thank you.
velkommen på stationen. Jeg opfordrer dig til, at du følger myndighedernes anbefalinger. Brug skal du lyse i dit ærme, ikke dine hænder. Hold afstand og vis hensyn til hinanden, også når du går ind og ud af toget. Og er du syg eller formodet smittet, skal du ikke rejse med toget. Vær opmærksom på, at du skal have pladsbillet, når du rejser med alle DSB-tog. Hent din gratis pladsbillet på dsb.dk, i DSB's app eller i billetautomaten på stationen. Hold dig orienteret på coronasmittet.dk. Vi i DSB Normal Danmark ønsker dig en god rejse videre.